Et forsigtigt skøn går på, at der i Danmark lever 500.000 vilde og herreløse katte. Men tallet kan meget vel være højere endnu. Kattens Værns internater finder hvert år nye hjem til 1.200 katte. Når en kommune har en aftale, koster det ikke borgeren noget at bestille en indfangning. Cirka 500 katte bliver hvert år genudsat. Hverken kommuneaftaler eller indfangninger bestilt af private dækker det fulde beløb for indfangningen. Resten betales af de donationer, Kattens Værn modtager. Mange mennesker har den opfattelse, at vi her på Kattens Værn ikke laver andet end at køre rundt og indfange vilde og herreløse katte. Og det gør vi også. Vi gør også meget andet. Men når vi kører rundt og indfanger de vilde og herreløse katte, så har det jo et formål. For det første har det formål at begrænse antallet af vilde og herreløse katte, som vi ved frister en særdeles kummerlig tilværelse ude i naturen. Og at de katte, som bliver indfanget, afliver vi en del. Vi afliver de katte, som er syge, som er kommet til skade, katte med brækkede ben. Vi afliver katte, som der har været skudt på. Gamle katte, som ikke kan klare sig på anden vis. Men resten tager vi med herind på vores internater. De kommer til dyrlægen, de bliver undersøgt, de bliver vaccineret, de bliver øremærket, de bliver neutraliseret. Og en ret stor del af dem bliver genudsat til de mennesker, som har bedt os om at komme og indfange deres kat, således at den kommer tilbage i vante omgivelser og hos nogle mennesker, som er glade for at have katten som et kæledyr. Ikke en, man tager op og nusser og kæler med, men som et dyr, som man har i sin boligforening, i sin gård, eller hvor man nu i øvrigt måtte have det, og som man passer på. Man har indgået en aftale med os som fodervært, at man sørger for, at katten altid får noget at spise. Man sørger for, at katten, hvis den bliver syg, kommer til dyrlæge. Og det er en stor fornøjelse at genudsætte disse katte. Resten af kattene bliver igen, efter at have været hele proceduren hos dyrlægen igennem og er mærket og neutraliseret, så indgår de i vores formidling, og det vil sige, at de indgår på vores internat. Og her sidder de så og venter på, og heldigvis var det ikke altid ret længe, inden der kommer en lille familie, far og mor og et par børn, som længe har gået og snakket om, at nu skal de altså have en kat, og det har de ønsket sig, og nu må vi hellere tage ned på Kattens Værn. Og så kommer de til en af vores formidlingsdage med store forventninger og forelsker sig i næsten alle kattene. Og det kan far og mor jo hurtigt sige, det går ikke helt det der. Men i løbet af kort tid, så indsnæver interessen sig til en enkelt eller to katte, og så bliver det den families kat eller katte, og de tager dem med hjem efter at have betalt en symbolsk beløb, fordi udgifterne er slet ikke dækket, så tager de katten med hjem, og så har vi gjort nogen glade. Altså, det er en stor glæde for os her på Kattens Værn at se nogle børn drage hjem af sammen med far og mor med en kat, og det er også en stor glæde for os at vide, at nu har vi, efter hele den procedur med katten, så ved vi, at nu kommer den hjem til et godt hjem, hvor der er nogen, der tager sig af den, og den bliver glad for at være. Den bliver plejet og passet og kommer til dyrlægen, hvis den måtte have behov for det. Det er nogle af de helt store glæder, der er forbundet med at arbejde for Kattens Værn. Jamen altså her på Kattens Værn, der er det jo sådan, at kattene... Vi har noget, der hedder no-kill, og det betyder, at vi helst ikke vil aflive katte. Men det betyder ikke, at vi har no-kill for enhver pris. Og det betyder, at hvis vi får en kat ind, som er meget syg eller til skadekommet, eller som viser en positiv leukemi eller katte-AIDS-test, så er det jo vores vurdering, om det er en kat, der skal aflives eller ej. Og det bliver gjort ud fra et helt almindeligt veterinærfagligt synspunkt, men også ud fra et dyreværnslovsmæssigt synspunkt, som jo betyder, at vi skal gøre det, der er bedst for katten. Så hvis vi vurderer, at sådan en kat har et brækket ben og ikke vil kunne klare sig ude mere, jamen, så er den jo ikke en god kandidat til en genudsætning. Men heldigvis er det sådan, at rigtig mange katte er gode og sunde og raske, og kan sagtens gøres tamme nok til at komme ud og få et godt nyt hjem. Når det så endelig er en gang imellem, at der skal foregå en aflivning, og det er jo noget, som alle i huset er meget berørt af, fordi alle er jo knyttet til katte og arbejdet med kattene, så fungerer det sådan, at de kommer herop til os, og så får de en beroligende sprøjte. Det er en indsprøjtning, de får, som
lægger dem i fuld narkose, og så efterfølgende, når de sover helt af den og ikke har nogen fornemmelse af, hvad der sker og ikke kan mærke noget, så får de en overdosis af et meget kraftigt sovemedicin, og det giver så en afslapning af muskulaturen, det gælder også hjertemuskulaturen, og så går hjertet simpelthen i stå. Så det er en meget human måde at aflive på, og det er en måde, hvorpå at dyret ikke når at opfange, hvad der sker, og der er ikke noget ubehageligt i det for dem. Det er kun os andre, det er ubehageligt for. Kattens Værn har 9 katteinspektører, der kører i hele landet. Ja, jeg er katteinspektør ved Kattens Værn, og det har været i mange år. Og det drejer sig om, det er, når vi skal ud og indfange herreløse katte, så er det sådan nogle som os, der bliver tilkaldt. Så vi kører ud i villekvartererne, ud i fabrikkerne og ud i haverne, og så sætter vi fælder op til de katte. Det er sådan nogle bure som dem her. Og så sætter vi mad i, og så prøver vi at se, om vi kan få katten ind i burene, og se, om vi kan få dem fanget. Og som regel, når vi bliver tilkaldt, så er det jo, fordi folk ringer til os og har et problem med kat ude i haven. Og det foregår ved, at de kontakter kommunen, som nogle gange har en aftale med Kattens Værn. Og så ender det op med, at vi har sagen på vores små devices på vores telefoner. Og så kører jeg ud på adressen og snakker med folk og finder ud af, hvad det er for noget med katte og killinger og sådan noget. Og nogle gange er vi heldige, at vi kan redde kattene, og andre gange så er vi mindre heldige, så katten faktisk bliver aflivet, fordi det er vilde katte, der drejer sig om. Det er katte, der ikke er lige egnet til at få nyt hjem. De er måske egnet til at blive i kvarteret, hvis det kan lade sig gøre, men det er ikke altid, folk vil have det, fordi de har katte i forvejen, mener jeg. Jeg lagde jo mad til dem der. Ja, ja. Men det er væk, ikke også? Ja, det er væk for længe, så de kommer her altså stadigvæk. Ja, jo, så. Ja. Men jeg ved ikke rigtigt, fordi jeg synes ikke, jeg vil begynde at give dem noget igen, fordi så var jeg bange for, så var de måske for mætte til de ikke kom, ikke? Ja, ja, ja. Så ja, og så den, du sendte billede af, det var nummer 2 kat, ikke? Det var nummer 3 kat. Nummer 3, ja. Ja. Jeg har fanget en. Den har jeg fanget. Ja, og så er der den grå, og så var der en til. Ja. Det er jo 3. Ja, det er 3. Og den har du ikke set så, eller hvad? Nej, den har jeg ikke set siden den dag, jeg tog billedet af den. Nå, okay. Men jeg kommer her altså heller ikke hver dag. Nej. Jeg kommer her kun en gang om ugen nu, fordi for blandt andet at fylde skrædelsbærende og sådan noget. Ja. Og se til pillehyret, ikke? Ja, det er klart. Men udover det, så kommer jeg her ikke. Nå, godt. Så tit. Så jamen, tror du ikke, jeg skal sætte det op ind i der, hvor den plejer at gå ind og tage mad? Jo, ja, for den ja. Hvis du lukker døren, så finder den ud af at kravle ind et sted. Ja, så kommer den måske aldrig ud igen. Så har den et problem, ikke? Ja, det er det. Så jeg synes, vi sætter et bur her, og så, ja. Så kører jeg igen. Så det kan godt være, men nu sætter vi buret op, og så triller jeg af igen. Okay. Så kommer jeg lidt senere, ja. Ikke? Fordi jeg skal til Roskilde. Nå ja, jeg skal til Roskilde, og så skal jeg også til Nivå, så der er lidt at se til i dag. Ja, vi prøver. Ja. Nu er vi i Roskilde, ude i en landsby, hvor jeg skal indfange nogle katte, som egentlig er efterladt på grund af et dødsfald. Og de holder sig til i sådan en gammel herregård, eller i hvert fald en gammel bondegård. Og der er styr på det. Vi er ved at få genudsat nogle katte. Der er blevet genudsat et par stykker, men der er stadigvæk 8 katte her i kanten her, som mangler, og dem skal jeg se, om jeg kan fange nu. Jeg har kun set røvene af dem, vil jeg sige. Nå, og hvad med moren? Har du set hende? Ved jeg ikke, hvem er. Men det er inde i porten om på den anden side. Nå. Så jeg tænkte, hvis vi ikke skal have flere kuld, ja. Kunne vi så ikke få lov til bare at snukke dem, som er der, hvis ja, de kommer? Ja, vi tager dem, der er her. Ja. Ja. Hvad skal de er der mellem, de er der mellem 4 og 6. Ja, skal jeg sætte buret op på græsset, eller der, hvor de er, hvor de opholder sig nu? Der, hvor kattene sidder nu? De spiser lige i stenkanten. Lige i stenkanten? To, så du sætter en tallerken op lige der? Ja, ja, så er to op, ikke? Ja, så er det der. Ja, det er godt. Ja, men jeg hælder lidt mad op til dem nu her. Ja. Bare lige en mundsmag. Og
Når folk de ringer til os og beder os om at få hjælp med kattene, så er det næsten altid, fordi de har ondt af dem. De synes, det er synd for kattene, at de går der og ikke får noget ordentligt mad og ikke har et ordentligt sted, hvor de kan få tørret pelsen. Det er faktisk derfor, folk ringer til os. De synes, det er synd for kattene. De vil gerne have, at kattene har det bedre. Så kan man hjælpe dem med at få dem indfanget og få dem steriliseret og få de er kattene tilbage, som de gerne vil have tilbage, og dem, de ikke vil have tilbage, dem må vi så nødvendigvis aflive, hvis det er, de kan tamme nok til at komme på kattehjemmet. Kigge efter øremærket. Det gør jeg med en skarp lygte. Så der er et nyt bur op til nogle andre katte. Der er lovgivning på området, som betyder, at sådan nogle fælder som dem her, de må kun være sat op, når jeg kigger på den hver tredje time. Og det betyder, at når jeg holder fri, så tager jeg burene ned og tager dem med igen. Så der står ikke fælder og er klar til at fange katte om natten, for eksempel. Hvis det endelig er, at det er en syg kat, og den kun kommer om natten, så må jeg være på arbejde om natten. Så den sikkerhed er der i lovgivningen. Og så er der også den anden ting, er, når vi får fat i sådan nogle katte her, så skal vi tjekke dem i ørerne, om de er øretatoveret, om de er chippet, og vi skal faktisk også tjekke, om det er en kastreret kat, eller om det er en hundkat, der har killinger. Hvis hundkatten har killinger, og vi ikke har fanget killingerne, så skal vi lukke hundkatten ud igen. Og det gør jeg så, men jeg foretrækker nu at finde ud af, om den har killinger, inden jeg fanger den. Men altså af og til, så kan det jo ske, at man har sat et bur til at fange katten, og når man så kommer, så sidder der en kat i fælden, som ingen rigtig ved, hvad er for en. Og så skal vi jo undersøge den. Og hvis den så har killinger og har født dem, så må jeg lade den gå. Så lukker jeg den ud igen, indtil vi har styr på, hvor er killingerne så henne. Ikke? Jeg tænkte, hvis der nu ikke fejler noget, ja, og sådan noget, så kunne jeg jo godt selv betale for at have den, ja, hvis den er god nok for den. Holder sig pænt deroppe, og den er en god kat. Ja, vi ser, ja, hinanden i øjnene. Ja. Så vil jeg godt selv betale for den, okay, hvis ikke den er chippet. Ja, men det jeg tror ikke, den er chippet. Jeg er lidt mere interesseret i hende at finde ud af, om hun har killinger hende her. Hvad er baggrunden for, at Langelands Kommune har en aftale med Kattens Værn? Det startede helt tilbage i 2009. Hvor at vi lavede et kort projekt i samarbejde med en dyrlæge herover og Kattens Værn og så Langeland Kommune,
hvor vi blandt andet testede samtlige katte, der blev indfanget. Og det projekt mundede ud i, at der faktisk var en rigtig, rigtig høj procentdel af vores kattehår, som havde katte-AIDS og katteleukemi. Vi lå op på en 3-24%, hvilket er meget højt i forhold til landsgennemsnittet, som er en 10-14%, 14% på Fyn, tror jeg, jeg har læst. Så gik der så nogle år, hvor der ikke skete så meget, der lå det bare sådan i gemmerne, eller hvad man skal sige. Og så i 2012, der tog vi sagen op igen, fordi vi simpelthen fik så mange henvendelser fra folk om syge og dårlige katte, som rendte rundt alle vegne, og vi brugte rigtig meget tid på at snakke med borgere om, at vi ikke kunne gøre noget, og vi havde ikke nogen muligheder, og så tog vi henvendelse til Kattens Værn igen og spurgte, om vi kunne lave et, fordi vi ikke har så mange penge, om vi kunne lave et begrænset projekt igen. Dengang blev vi så enige om, at der var ikke nogen grund til at teste alle, kun dem, der skulle genudsættes, men vi behøvede ikke teste alle kattene, fordi vi vidste jo, hvordan sygdomsfrekvensen var, og testen er dyr. Og så startede vi op i 12 i efteråret, og da der var gået en måned, der var der så mange katte inde, så vi var nødt til at lukke for tilgang. Jeg tror, der var 150 katte inde på det tidspunkt. Der var budgettet allerede? Der var budgettet brugt, ja. Det vi så valgte at sige var, at det var væsentligst, at dem, der havde meldt ind, også fik behandlet deres sag. Fordi at ellers så kunne det være svært at få fat i folk en anden gang. Og så søgte vi penge igen med det samme fra 2013. Og vi har så også fået penge både i 2013 og i 2014 og skal til at søge for 2015 nu. Hvor meget er sat af? Vi har sat 35.000 af. Nej, det er det, der har været det samme alle nej, de første i 2012 var det 25.000, og så fordi det var så voldsomt i 12, så hævede vi til 35.000 i 13. Og man kan så sige, at her i 14, nu her i november, har vi brugt omkring 21.000. Og vi fik også at vide, da vi startede af Kattens Værn, som jo har erfaring fra andre kommuner, at de første 3 år ville være de hårdeste økonomisk, så ville det begynde at være mere styr på det, hvis man kan sige det sådan. Og det kan man jo sige passer, for det er 3. år, vi er i gang nu. Så I kan også mærke, at henvendelserne er blevet færre i løbet af de par år? Ja, det er de. Og også, når jeg taler med vores katteinspektør, siger hun også, at hun kan mærke, at tidligere kom hun jo ud, hvor at der ikke bare var en hundkat, men der var også 5 killinger, eller også var der måske nærmest 2 kuld. Nu kan hun nå ud og få fat i kattemøderne, inden at alle killingerne kom, og det gør det jo også, hvad skal man sige, billigere. Og også hvis de skal genudsætte, så er der jo så kun kattemoren, kan man sige, ikke? Hvor mange sager har der været i de her 3 år? Vi har haft de første 2 år, har vi haft omkring 150-144 katte. Der er jo så nogle sager, der er meget store, og så er der nogle sager, hvor det bare er 1 kat eller 2 katte. Men vi har også sager, hvor at vi har været ude 30-40 katte på samme sted, der har skulle indfanges. Jeg ved ikke, jeg har ikke tallet for i år. Jeg har kun fået, hvilket beløb vi har brugt indtil videre, fordi jeg skulle til at søge, så vi er sikre på at være med fra 15, håber jeg. Men det er sådan de første, altså i 2012 og 2013 var det 150, rundt regnet. Ja, det har det været. Ja. Og så helt sikkert lavere. Ja, det har været lavere. Ja. Det, og det er også det, katteinspektøren siger til mig, det er, at det er meget nemmere nu at planlægge. Fordi at de kommer ikke sådan ind på en måned fuldstændig væltende kaotisk. Nu kommer de sådan lige så stille og roligt over året, så det er nemmere at få planlagt, hvornår hun skal herover. Hvordan foregår det i praksis, når en borger står med et problem? Nogle borgere har været inde på vores hjemmeside allerede og kan se, at de skal kontakte Kattens Værn. Andre har så set, at vi har en aftale, og så ringer de til mig og spørger, hvad de skal gøre. Og så siger jeg til dem, at de skal ringe til Kattens Værn, og der får de så oprettet en sag og fortæller, hvad problemet er, og hvor de bor henne, og hvem der skal kontaktes. Og så bliver de ringet op af Gitte, som er vores katteinspektør, eller Kattens Værns katteinspektør med hende, der er over hos os. Og så aftaler hun nærmere for, hvornår hun kommer herover. Hun prøver at samle kattene i, så hun for eksempel har en uge på Langeland, eller så hun ikke skal køre frem og tilbage flere gange om måneden. Og så aftaler hun med borgerne, de tør for, at kattene får mad og er der indtil
til hun så kan dukke op. Og nogle steder bliver der så også stillet en, hvad skal man sige, en ikke aktiv fælde op, så de lærer at spise ind i fælden, og så og så er der jo så den mulighed, altså det der har været altafgørende herover er at der har været mulighed for genudsætning. Jeg ved, der er nogle kommuner, der har aftaler med skadedyrsfirmaer, eller hvad man skal sige, og der har du kun muligheden for at få katten aflevet. Og nogle af de borgere, vi har haft fat i her, havde vi aldrig fået fat i, hvis ikke der havde været en mulighed for, at de kunne få genudsat katten. Og det gør jo, at de bliver neutraliseret, og de ikke formerer sig, vi ved, de er raske, og ikke har katte til leukemi. Og det er simpelthen, fordi det er borgere, som er meget, meget glade for deres katte, ja, som ellers ikke ville tage kontakt, ja, med dem. Ja, det er borgere, der har fodret katte i rigtig mange år, og som rigtig gerne vil fortsætte med at fodre de katte her, men de vil gerne have selvfølgelig, at de ikke bliver til flere, og de vil gerne have, at de er øremærket og neutraliseret og vaccineret og testet, så de er raske. Men de har ikke muligheden for at gøre det selv, fordi mange, de er jo vilde, de kan jo kun håndtere sin fælde, så det er jo ikke sådan en kat, man lige tager under armen og går ned til dyrlægen med. Og der er mange, der slet ikke vil kunne håndtere at skulle indfange dem og køre dem til dyrlæge og tilbage igen. Så det har været en helt klart en del af vores succeshistorie. Det er jo alle de katte, vi får genudsat. Hvad har I gjort for at informere borgerne om, at den her aftale kom i stand? For det første, så forklarer vi jo om den, når folk ringer. Så har vi jo haft noget på vores hjemmeside, og vi har haft det i Øboen, det er vores lokale ugeavis. Og det har så også gjort, at der er nogle journalister, der har haft ringet, altså lokalt her, for at spørge. Så jeg synes faktisk, der har været meget fokus på, jeg ved, at avisen også på et tidspunkt lige i starten spurgte, om de måtte komme med Gitte, katteinspektøren, ud og snakke med hende om også, hvad det var, at der skete her. Og så tror jeg, jeg tror også, det spreder, vi er jo ikke så stort et samfund, jeg tror også, det spredes lidt fra mund til mund. Og så er det jo også sådan, at jeg siger jo også til folk, jeg kender, hvis de pludselig står og snakker om, de har et problem et sted, og til kollegaer osv., så fortæller jeg dem jo om, at vi har den her ordning, og den skal de tage og bruge.